Mikkel, du skal komme ned og besøge mig i Tyskland. Jamen, jeg er nødt til, fordi at det der er, det er, at jeg kan ikke besøge dig i Tyskland, fordi du bor simpelthen så langt væk. Altså, det er helt ekstremt. Jo, men i Tyskland, der kan man få tysk øl. Men jeg drikker ikke øl. Nå nej, det er selvfølgelig rigtigt. Hvad skal jeg så gøre? Så kan du komme til Tyskland og drikke dansk øl. Det er en god idé. Ja. Hvordan synes du, at det er gået med din YouTube-kanal indtil videre? Jeg kan snart leve af det. Det er jo... Det kan jeg. Der har mindst været 25 ind og se den de sidste 3 år. Det, Så ja, det er jo Ja. høje tal, vi snakker om jo. Ja. Så de flokkes om at bruge mig som reklamesøjle. jeg kan se det fra tår i øjnene. Ja, jeg blev lidt rørt. Det er jo også et rørende øjeblik at se, at du bliver så berømt Ja, på dine YouTube-videoer. det er rigtigt. Har du et sidste ord, du vil sige? Auf Wiedersehen.